Jeg hedder Kasper. Jeg er medejer af Just Haflis, som er en virksomhed, min far han startede i 1999. Vi er to drenge i dag, Rasmus, min lillebror, og mig, som hver har en fjerdedel af forretningen, og så har far selv den sidste halvdel. Det er planen, vi skal overtage det en gang, når han synes, han ikke gider mere. Det er en familievirksomhed, hvor moren sidder på kontoret, og Rasmus og mig, min lillebror, sidder på en maskine hver, og far sidder også på en maskine. Og så har jeg ellers lidt andre familiemedlemmer, som kører nogle maskiner. Vores hovedopgave i skoven, det er egentlig at flishugge træ og køre det på varmeværker. Det er det, vi gør mest i. Gør lidt i en smule i, og i den anden form skovbrug også, hvor vi kører træ ud og fælder det, men det er flishugning, vi gør mest i. Vi har valgt at sponsorere Mikkel, fordi at vi har en interesse for motorsport. Vi synes, at netværket oppe ved Mikkel virker super fedt. Der er mange, vi har været til nogle arrangementer, inden vi blev sponsor for ham, og synes, at det virker utrolig spændende, det de går og laver. Og der er plads til det, man synes, hvis man vil gå meget op i, så er der plads til det. Og vil man bare med ud og se en enkelt løb, så er der plads til det. Mikkel han har gjort det super godt indtil videre i år. Vi glæder os selvfølgelig helt vildt meget til at følge ham resten af sæsonen og skal med ud og se et par løb også. Så det glæder vi os utrolig meget til.